Evens, vi skal prøve at flække ham der. Ja, det er ham, jeg lige har hentet. Var det godt, hvis det er det, du vil. Få ham der en anden vagt væk derude fra. Det skal kun være gulddrengen, der er her. Okay, Fangs? Ja, okay, Patrick. Okay. Hallo, har du set? Kom lige back. Okay, tag dit arm op på. Ja. Kanskje vi ikke godt få ham. Kanskje. Ja, jeg er efter ham. Yes, yes. Kan I sætte fik ham? Du får din ting. Bare rolig. Bare rolig, mate. Mit hjerte, de sidder helt op i halsen. Jeg mener det. Jeg vil dø. Altså, nej, Danny, du må ikke dø nu. Fons, tusind tak for smidt. Håber, I smidt et like, subscribe, en vildt. Ses vi bare næste video. Hej! Kanskje vi ikke godt få ham. Kanskje. Ja, jeg er efter ham. Få ham der en anden vagt væk derude fra. Det skal kun være gulddrengen, der er her. Okay, Fangs? Ja, okay, Patrick. Okay, Fons, vi skal prøve at flække ham der. Ja, det er ham, jeg lige har hentet. Var det godt, hvis det er det, du vil. Cool. Okay. Hallo, har du set? Kom lige back. Okay, tag dit arm op på. Ja. Yes, yes. Kan I sætte fik ham? Du får din ting. Bare rolig. Bare rolig, mate. Mit hjerte, de sidder helt op i halsen. Jeg mener det. Jeg vil dø.